Vi skal til at gennemgå Tærs Meier. Det er ikke en del af rotatekoppen, som jeg skulle tro, når den slidebror Tærs Miner er det. Men Tærs Meier udspringer fra nederste del af Marcus Laterale Scapula bagpå, det vil sige det heromme, og den hæfter på Crista Tuberculum Minoris, som sidder på indersiden af overarmsknoglen. Dens funktion det er, den er med til at ekstendere, den er med til at adducere, og den er med til at medialrotere skulderleddet. Rasmus indikerer en ekstension, en adduktion og en medialrotation i skulderleddet. Ja. Vi skal gennemgå subscapularis, som sammen med supraspinatus, infraspinatus og teres minor er en del af rotatormanchetten eller rotatorkoppen, som laver rotation i vores skulderled. Den udspringer på fascia costalis scapula, som ligger her på bagsiden af scapula, yderkanten, og den hæfter på tuberculum minor, som sidder bagpå overarmsknoglen. Det, som musklen laver, er medialrotation i skulderledet, og det vil Rasmus indikere medialrotation. Vi skal gennemgå sternocleidomastoideus, som er en muskel, der sidder i halsen. Den udspringer på forfladen af sternum, som vi har her, og det mediale tredjedel af clavicula, som vi har her, det vil sige den første tredjedel. Den hæfter lateralt på processus mastoideus, som sidder oppe i kraniet, og forreste tredjedel af linea nucae superior sidder lige bag ved øret. Det kan vi ikke rigtig vise her. Det den kan lave flexion, lateral flexion og rotation. Og det vil Rasmus indikere først en flexion, lateral flexion og en rotation. Vi skal kigge på temporalis, som er en muskel, der sidder oppe i kraniet. Den udspringer fra fossa temporalis, som vi har her, og hæfter ned på kindbenet. Den er med til at lave, en kraftig mundluft, kraftig sammentyk, så hvor den hjælper masseter-musklen. Det er sådan set det. Vi skal kigge på masseter-musklen, som er tykmusklen. Den består af to dele. Den forreste del den udspringer af forrest på 2/3 af kindbuen. Vi har kindbuen her, så 2/1 og 2/3 udspringer den. Og den hæfter på ankylus forløber skråt nede bagud, det vil sige udspringer der, hæfter der. Anden del, den udspringer for bæreste 2/3 af kindbuen, går herom, og hæfter på underkæben hernede. Så forreste del, bæreste del. Den laver, som navnet indikerer, tykke muskel, den er med til at lave tykke funktionen.